Morten. Ja. Jeg kunne slet ikke høre dig, da lige begyndte at spille. Vi skal gøre den her FGU-videoen færdig, selvom vi er derhjemme hver for sig. Mie, kan du starte? Ja. Jeg står her i Vendsyssel et sted. På en landevej langs stranden. Jeg er trist, men ingen ser. Jeg ved ikke, hvor jeg hører til. Ikke parat endnu til livets store spil. På pick-up-bakken kan vi se helt fra Skagen til Læsø. Jeg er krudt tårnet med. I Bangsbo-skoven går jeg for fred. På vores skole i Ellie går lyset aldrig ned. Vi er FGU, vi skal videre. Vi er FGU, det er på dit niveau. Starter her og nu. Vi er FGU, din uddannelse i år. Find dit rette fag, så er chancen stor. Brønderslev er en by, en markedsplads. Vi har et vand, tårn, skov og mark. Og en blomsterpark. Dronninglund er så flot. Tag en tur på Knøse, Vendsyssels højeste top. Vi er FGU, vi skal videre. Vi er FGU, det er på din niveau. Starter her og nu. Vi er FGU, din uddannelse i år. Find de rette fag, så er chancen stor. Vi er rige på historie og kultur. Personlighed besøger sin tur. Vores skole består af to. Kan du tro? En på landet og en i by. Alt fra støj til ro. FGU. Kør en tur til det blå ishus. Vi har kunst, teater, ikke og metropol. Se det nu. FGU. Se det smukke lys i nord. Pihal med strand med solopgang. Ikke en strand med solnedgang. Står her i Vendsyssel et sted. Mit klasselokale med musik og kreativitet. Ved jeg godt, hvad jeg vil. Har fået flere brækker til livet store spil. Vi er FGU. Vi skal videre. Vi er FGU. Det er på dit Vi er FGU, din uddannelse i Nord. Find de rette fag, så er chancen stor, for at det lykkes. Jeg er forsinket. Hvorfor var vi så forsinket?